Vi har stadig brug for mange penge til at holde skruen i vandet, og til at vi fremover kan drive et akvarie i verdensklasse, hvor vi kan formidle om alle de her fantastiske dyr, vi har. Her på den blå planet, Danmarks Akvarium, der er vi meget overvældet over al den fantastiske støtte, vi har fået. Vi har fået donationer fra mere end 11.000 mennesker, som vil os det godt. Vi har samlet 2,4 millioner kroner ind, og vi er meget taknemmelige. Vores dyr er meget taknemmelige, fordi det sikrer, at de kan få noget mad fremadrettet også. Når det så er sagt, så er vi stadigvæk langt fra målet. Vi bruger for ca. 100.000 kroner foder om måneden her på den blå planet. Og odderne står nok for den største del af det foder. Når vi køber foder ind til vores havodder, så er det jo altid den bedste af den bedste kvalitet, vi køber. Det er vi nødt til at efterkomme, fordi de er meget græsne. Så når vi køber ind til havodder, så er det de lækreste muslinger, man kan få, noget der hedder bittersøde muslinger. Og hvis vi våger og giver dem noget andet end det bedste, så vringer de på næsen og vil helst ikke have det. Og når havodderne spiser 20 kilo om dagen, så kan det godt blive til en anselig sum. Men det er jo ikke kun foder, der er en del af vores dyrehold. Vi har også energi. For at holde hele den blå planet kørende med elektricitet, så bruger vi 8 millioner kroner strøm om året. Og den strøm bliver blandt andet brugt til at drive koralrevsakvariet, som står her bagved, som indeholder koraller, der er fantastisk sarte over for vandkvalitet udsving. Så derfor drejer det sig om, at vandkvaliteten skal være så stabil som muligt, og det kræver nogle stabile pumper, der kører 24/7, og som følge deraf også bruger en masse strøm. I middelalderen var salt rigtig dyrt, og man brugte det til at handle med og bytte med. Det salt, vi bruger her på akvariet, det er også rigtig dyrt, fordi det saltvand, vi har herude i Øresund, det er simpelthen ikke rent nok til at bruge til vores koralrevsakvarie. Så derfor så kommer vi af med en 600-700.000 kroner fra det salt, vi køber, som er specielt til koralrevet. Det er altså ikke det samme som saltet til et æg. En stor del af den daglige drift er også dyrenes velfærd. Vores dyrepasser bruger en masse tid på at træne dyrene, så de er trygge ved at komme hen til os, så vores dyrlæge kan undersøge dem, så vi kan medicinere dem, hvis det er nødvendigt. Og medicin ved alle jo, det er meget dyrt, så det går der også en del af pengene til. Vi har det også sådan, at vi er nødt til nogle gange at gøre brug af eksterne dyreklinikker, fordi vi ikke selv har røntgenmaskiner og scannermaskiner. Så det går der også en del med at tage dyrene ud af huset. Så derfor er det vigtigt med træningen, så dyrene er trygge ved alt det, der skal ske, uden at de stresser. Forhåbentlig så kan den her lille anskueliggørelse give et indtryk af, hvor mange udgifter, der egentlig er forbundet med at drive et offentligt akvarium som vores. Så vi også i fremtiden kan få børn og voksnes hjerter til at banke for vandets forunderlige liv.